papir med. Men de skal så deles ud, de her. Jeg skal komme i gang med det, men jeg har siddet 10 dage snart det her. Det er så fra 1980 til 89, så det er 89, 88, 87. Det er alt det er 89, 88, 87, det er kun lige 3 årstal nu. 88 her, har vi en for 88. Og 88. 88, men jeg gider ikke sidde hele dagen igen. Nu må vi gøre det i morgen. 88, men der er kun 100 blade. 86. Det er så 87. 89, 88, 87. Yes, sådan en her. Det vil jeg ikke være bekendt at give væk. Der er stearinlys på. Sådan en her er heller ikke så pæn. Men den er god nok bare til at sidde og læse i. Og sådan en der, der er reddet stykker, der vil jeg heller ikke give væk. Der havde vi en fra 87. Der var en, der er en plakat i her. Det har jeg nok ikke set. Det har han ikke set. September er hele månedens børneprogram. Sur har vi en fra 89. 89, 88, 87. Q86 kunne egentlig godt ligge her. Lad os prøve det. Kan jeg godt lægge 4. 86, så skal vi lige forfra igen her. Yes, så kan jeg lige, jeg trænger til at komme i bad der. Men nu kan jeg få mit 86, få mit tørrestativ ud. Det skal lige have, jeg giver min dag mere. Men de er drypper jo ikke mere. 86, 88. Yes. Men det kan jeg jo lave en lille video om. Yes. Nej, vi laver lige en halv time det her, så gider vi ikke mere det her. En halv time med 3 kvarter, så gider vi ikke mere i dag. Så er der sket nok for i dag. Og 89, 89. Og 88, men jeg kommer til, og vi skal gå dem igennem igen, så kan vi kigge på dem der. Lad os bare få dem sorteret ud. Nej, når jeg skal blande dem op i mine egne, så skal jeg sidde og kigge på dem grundigt. Skal vi vente til at gøre det, når vi når dertil. Og 87. 88. Der skal nok være et par stykker mellem jeg ikke har her, så det er fint nok. Den forside, det ligner altså noget fra 2007. Sådan ser forsiden ud 20 år efter.
Men den er altså fra 87. Nej, fra 80'erne ser de ellers normalt forsiderne sådan ud her. Og det er jo 82, så ser de sådan ud her. Det er sådan en forside, der har været i år 2015 eller sådan noget. Nej, det er sådan en 80'er forside. 82, så ser de sådan ud der. Og 81. 87 har vi to af dem her. Nej, nu har jeg snart brugt 10 dage på det her. Hver dag, det er ikke kun det her. Jeg skal også uploade videoen, det tager også lang tid. Og jeg bruger alt mit plads på min eksterne harddisk. Så må jeg tage en pause med det her, så må jeg vente til at få noget mere plads på min ekstern harddisk. Jeg kan ikke bruge min sidste par 100 gigabyte på det her lige få dage, eller sidde og lave 100 videoer. Må vente til at få noget mere harddiskplads. Ja, sådan en giver jeg selvfølgelig heller ikke væk. Den er 84 og 87. Lad os få dem op igen her. Yes. Yes, Anders Sand, 1989. Lad os lige lægge dem i nummerordenen. Har vi nummer 16, 13, 37, nummer 20, og nummer 18, 16, 18, nummer 4, har vi 38, 37, 38, 39, 51, så 35, har vi der, og 30, eller 2 af, og 14, 13, 14 og 16, yes. Det her, det skal jeg gøre hver eneste gang. Hver eneste gang, jeg får sådan en samling på flere hundrede, skal jeg sidde og gøre det her. Yes, lidt om 5 minutter. 88, nummer 18. 33, 34, 18, 19, der er 2, 19, og nummer 2, nummer 1, og nummer 8, 1, 2, 8, og nummer 9, så har vi 31,
1931 og 35, 33, 34, 35, 39, nummer 11, 9, 9 og 11, 18, 7 har vi her, 1, 2, 7, 27, 19, 27 og 36, 33, 34, 35 og 36. Godt. Men jeg har ikke noget at lave, dame. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke helt derinde her nu. Det var jeg gider om nogle timer. Jeg gider ikke lidt mere lige nu. Så jeg tror bare stopper videoen. Nu skal jeg 1888. Det her flere timer nu. Jeg skal også uploade, og det bliver varmt og sådan. Det splitter om 3 minutter. Vi har 77 her. Nummer 8, 36, 38, 23, 21, 23, 25, 47, 47, nummer 2, 26, 23, 25, 26, har vi 28, 40, 38, 40, 36. Er der to af der? Yes. Der kunne jeg mærke, der var et eller andet indlæg i her. Og hvor er kuglepinden? Den ligger der. Og han har sagt 1987. Nej, jeg kan fortsætte lige senere. Trænger til en lille pause nu. Jeg har også lige stået og rodet med ting der. Det var 87. Jeg kan ikke nå at gå dem igennem her. Man har lige at ordne dem. Det kan vi godt have. Ja, 2 minutter. Det kan vi godt. Yes, 32, 12, 20, 10, 11 og 24, 51, 11. Er der 2 af, så 15, 12. 12, 15, så har vi 40. Og vi her har 2 typer også, men det kigger vi på, når jeg går igennem her. 32. Nej, der var ikke 2 typer. 20, 13. 10, 11. 11, 12 og 13. Yes, gider vi ikke mere for nu, men der kom der i gang med det også. Yes, den 89, 88, 87, 86, og så lægger resten her, de skal lige sorteres ud. Gider ikke mere nu. Og de her skal lige en klodskasse, det gider vi nu må blive i næste video. Yes. Men jeg vil lige tage en pause, jeg gider ikke sidde hele dagen med det der, så vil jeg lige se noget fjernsyn nu eller noget andet der. Kan I have en god dag også.